Så er det store øjeblik kommet. Vores politiske reporter Simon Astrup har hele ugen igennem kæmpet for at finde lige netop den strategi, der kan bringe borgerligt centrum over spærregrænsen ved næste folketingsvalg. Han har knoklet, han har slidt, og nu skal vi se, hvordan partistifter Simon Emil Ammitzbøll tager imod hans utrættelige indsats. Tusind tak for sidst. Vi har jo været hos spindoktorer, vi har lavet fokusgrupper, og det her er Morten, vores reklamemand, som har ligesom hjulpet med, hvordan vi skal sælge det her budskab, vi er kommet frem til, der skal være borgerligt centrums budskab. Først skal vi lige se en video, som vi synes rammer det her budskab rigtig, rigtig godt ind. En mand, en mission. Historien om en ensom outlaw. Det her, det handler om, at vi mangler et borgerligt centrum højreparti. Og hans hårde kamp for anerkendelse. Hvordan kan du i fuld alvor sige, der mangler altså et parti inde på midten af dansk politik? Det er for tyndt. Jeg er forundret over, at der er behov for at skabe et nyt parti. Vi tror jo på, at det kan lykkes. Gå ikke glip af Simon Emil Ammitzbøll og hans episke kamp i borgerlig med glød. Hvad siger I til det? Nuttet. Det rammer det godt, ikke? Gør det ikke? Det eneste, vi kører lidt, det er jo sådan John McCain-stilen med Maverick, og det lykkedes jo ikke i USA med den, men det kan godt være, at den virker bedre i Danmark. Jeg synes, den er lidt. Vores pointe er jo, at borgerlig centrum skal være rygernes parti, og det kan Morten, det kan han fortælle lidt mere om, hvorfor ja. Det er, at vi skal det. Det kan jeg nemlig. For at forstå vores kampagneforslag og vores slogan, så bliver man nødt til lige at få et overblik over det politiske landskab. I kender vel højre og venstre, går jeg ud fra? Jo, klart. Og så har jeg den nye aktie i dansk politik, som går fra varm luft til røg. Vi har varm luft hernede, hvor alle partierne søger ind mod midten og lukker varm luft ud. Og så har vi den helt frie position for oven her, røg, som bare står lige til jer i råber. Vi har fundet et nyt medie til jer, som I kan sætte jer benhårdt på. Der står flere og flere ubenyttede skorstene rundt omkring. Det er bare at komme i gang med at reservere. Dem skal I bare reservere. Hvad siger I til det? Jeg synes slogan er borgerlig med glød. Og lighteren, så hvor logoet er lavet lidt om, det er rigtig gode idéer. Rygning, simpelthen. Alt skal være indhyllet i røg. Det er cool, det her. Ja. Ja. Jamen, tusind tak skal I have. Jamen, vi håber, at det kommer til at gå rigtig godt. Ja, med den strategi, der er alt snak om spærregrænser vist slut. Nu er det vel nærmere et spørgsmål om, hvornår Simon Emil bliver Danmarks næste statsminister. Ellers så er det i hvert fald hans egen skyld.